Det er forår i Danmark, og alting spirer og gror. Jeg skal til at plante mine spanske margueritter ud i haven, og så skal jeg have lidt jord under neglene. Jeg hedder Mette Gjerskov, og jeg er Socialdemokraternes miljøordfører. Vi vil gerne sørge for, at alle danskere, der altså har lyst, kan få egen muld under neglene. Derfor vil vi gerne fremme kolonihavetanken i Danmark. Vi vil gerne sørge for, at kommunerne kan udleje kolonihaverne til under markedspris. Det stiller vi forslag om i Folketinget om kort tid. Jeg håber, at hele Folketinget vil tage pænt imod forslaget, og at du får en rigtig god sommer.